Vores tilgang til almene boliger er, at det er mennesker, vi arbejder med. Boligen er jo det mest intime rum, vi har. Det er det sted, hvor vi skal føle os trygge. Men det er også en ting, som vi bruger til at vise over for omverdenen, hvordan vi er. Som arkitekt er det for mig rigtig motiverende at skabe boliger til alle. Det er alle aldre. Det er med alle sprog. En af de begrundelser, som dommerkomiteen havde for at udvælge os, det var, at vi svarede bedst på det her med at skabe liv og mangfoldighed. Vores greb med simpelthen at åbne så meget som muligt op hele vejen rundt, vende vrangen ud på de her boliger, så alt det liv, der blev levet inde i boligerne, det nu også kom ud på altanerne og ud i haverne og ud i udearealerne. At det var noget af det, som man synes var rigtig godt løst i det projekt, vi havde. Når vi arbejder med beboerne i de beboerdemokratiske processer, så sidder vi jo sammen omkring bordet og snakker om, hvad er det for nogle værdier, vi godt kunne tænke os skulle gælde i det her byggeri. Vi har de her forskellige brikker, der viser noget om, hvad man kunne gøre i boligerne. Og ud fra dem, der har vi så en snak i fællesskab om, hvad er det egentlig, som de her boliger, vi skal lave, de skal indeholde. Vi er nødt til at have mod til at stille de spørgsmål, der også nogle gange går tæt på. Jamen, hvad er det egentlig for en grad af fællesskab, vi ønsker os i det her byggeri? Hvor meget synlighed skal der være? Jamen, de kendte egentlig ikke hinanden. Altså, det var en stor bebyggelse, og jo, man kendte der måske nok nogle af dem, man boede i opgang med, men dem, der boede helt over i den anden ende, dem vidste man faktisk ikke rigtigt, hvem var. Vi har så givet det her nye, energirenoverede hud udenpå, hvor vi sådan bevidst har arbejdet med farverne, for på den måde at få skabt et tilhørsforhold og også en differentiering i selve udtrykket i afdelingen. Hele den der bagage af jura og byggeteknik, økonomi og arkitektoniske elementer, det er jo den, vi har med i bagagen, og det er jo den, vi smelter sammen med de her beboerønsker og på den måde får skabt lige præcis den her unikke bolig, som skal være i den her afdeling. Det at komme hjem til en lys lejlighed, det gør noget ved ens sind, og det gør, at man kan slappe af og føle sig godt tilpas. Man føler, at man kan restituere og komme sig. Men hele vejen igennem processen, der er vores indgangsvinkel, det er simpelthen at lytte, sådan så vi forstår, hvad det er for nogle parametre, og hvad det er for nogle ting, vi skal skabe til de her beboere.